Hej, i dag jeg laver en flip-video, som handler om, hvordan man laver en effektiv undervisningsplan for deltagerne. Deltagerorienteret undervisningsplan. Når man laver deltagerorienteret undervisningsplan, deltager altid kan være central i undervisningsplan. Derfor det er vigtigt, at en underviser skal forstå, hvem er deres deltagerne. Hvad er deres uddannelse? Hvad er deres baggrund? Hvad er deres viden? Mand, kvinde, alderforskel eller sproglig udfordring. Fordi vores undervisningsmateriale, det er til deltagerne. Derfor som underviser, det er vigtigt, at vi skal forstå vores deltagerne. Yes. Når vi laver en undervisningsplan, dagens undervisningsplan, så først vi skal præsentere. En underviser skal præsentere selv. Derefter præsentere emner, hvad skal vi undervise, og dagens program, hvordan vi vil undervise. Laver vi øvelse, PowerPoint-præsentation, teoretisk undervisning på tavlen, eller gruppemøde, Zoom-møde. Når vi fortæller dagens program, eleverne bliver sikkert, hvilken slags undervisning de vil få fra os. Jeg anbefaler til alle undervisere, lige efter præsentationen, I skulle lave en øvelse. Den øvelse, det fortæller, hvad vores eleverne husker. For eksempel, hvis vi laver undervisningsplan for billettringssystem i Danmark, sætter forskellige typer af billetter på en tavle, og så lægger forklaring på bordet, og eleverne kommer og tager rigtig forklaring og sætter under den type billet, som det passer. Hvis de sætter i rigtig plads, i rigtig forklaring, det betyder, de kender den type billet forvejen. Og hvis de kender ikke, selvfølgelig, det er deres undervisning, underviser fortæller til eleverne den billet, til den ældre gruppe, det er til studerende, det er til pensionist, det handler om rejsekort, eller alt muligt ting. Efter den øvelse, i anden fase, når vi giver PowerPoint-præsentation, det er god idé at lave Zoom-møde. Zoom-møde fortæller, hvad de lærte fra undervisning. Hvis de kommer med de ord, som vi underviser, det betyder, at de lærte noget. I anden fase, når vi giver teoretisk undervisning, laver øvelser, gruppemøde, Zoom-møde, det er også en god idé at lave quiz. Quiz fortæller, at de forstår, hvor meget de forstår fra deres undervisning. Hvilken konklusion de kan lave fra deres undervisning. Jeg anbefaler til jer, for eksempel hvis der er hele dagens undervisningsplan, så efter frokostpause laver en eksperimentet øvelse. Det betyder for eksempel, hvis vi giver billettringssystem i Danmark, den undervisning, så laver øvelser, hvordan sælger man billet fra rejsekortsystemet, hvordan en passager køber billet fra sms-billet fra telefon, eller hvordan man bruger det lille kort, eller rejsekort, hvilke typer af billet kan vi vælge, hvis eleverne reflekterer de vidner fra øvelser, det betyder,
de forstår vores undervisning, og undervisning kan være effektiv. Jeg håber, hvis en underviser blander øvelse og summermåde, gruppemåde, og så PowerPoint-præsentation med hinanden i rækkefølge, så det kan være en effektiv undervisning blandt. Jeg håber, efter den video, I vil lave en rigtig god undervisningsplan. Tak for jeres tid.